gennem lyn og torden, buller og brag, løb hun hen til Tristan, som kyssede hende vildt og voldsomt, men også blidt og inderligt og sensuelt. The end. By Rasmus. Det er simpelthen det dårligste, jeg nogensinde har læst. Ej, den landede virkelig godt der. Det er 2.000 sider langt, Rasmus. Der skal jo være plads til de små. En bog, den skal være spændende. Den skal være kort, og man skal kunne læse den på 2 sekunder. Hvad er fordelen ved at læse korte bøger? Hvis nu at ens forældre for eksempel siger, du skal læse en bog, ellers må du ikke se tv eller noget i en uge, så tager man bare en meget kort bog. Hvis bogen er kort, kan man hurtigt læse flere af dem. Altså jo flere, jo bedre. Ja, i dag skal det handle om bøger, man kan læse på 2 sekunder. Og det kan selvfølgelig både være, fordi de er korte, men mest af alt, fordi de er så spændende, at man ikke kan lægge dem fra sig. Jeg har læst Elverdans, og jeg synes, den er rigtig god. Hvad handler den om? Altså, den handler om 2 piger, som er elver, og de lever i en helt normal verden. Men så forelsker hun sig i en dreng, som hedder Noah, og så bliver det bare meget svært at skjule, at hun er elver. Bliver man hurtigt fanget af historien? Jeg synes, man bliver meget hurtigt fanget af historien. Kongen bliver troet på livet af, af de dødsfarlige blodsøstre. Men de finder hurtigt ud af, at han kun kan dræbes med et magisk svær, Tyrfing. Nu leder blodsøstrene land og rige rundt efter Tyrfing. Men lige i hælene er Katla og Knøs. Jeg læste Katla og Knøs i min hængekøj. Det gik meget stærkere. Det var egentlig meget hyggeligt at læse. Det var ikke sådan noget, jeg behøvede at anstrenge mig for. Der var en gang 2 små vikingepiger, der opfandt verdens første fodboldkamp. Stop der! De endte. Jamen, det er jo kun starten. Det er rigeligt til en bog. Man skal også have lyst til at læse 2'eren. Jeg tænker, vi kalder det for Vikingebold-serien. Det er ikke nok, at bogen bare er kort. Den skal også bare være rigtig god. Ellers bliver man ikke rigtig fanget af den. Kort eller lang? Man gider jo ikke læse en dårlig historie. Victor drømmer om at blive professionel fodboldspiller, og du skal hjælpe ham med at træffe valg. Ah, er det sådan en bog, hvor man selv træffer valg? Ja, det er det. På sin nye skole skal Victor forsøge at danne nye venskaber og desuden finde en ny fodboldklub at spille for. Hvordan er det sådan ligesom selv at træffe valget i bøgerne? Det fungerer egentlig sådan, at der er en side, hvor der ligesom står 2 muligheder. Du simpelthen kan vælge, vil du spille der, eller vil du spille der. Og så skal du ligesom bladre hen på det sidetal, som du har lyst til. Gik det så godt med din valg? Der må jeg så være ærlig at sige, det gjorde det egentlig ikke. Jeg vil gerne lige advare jer læsere. Lad være med at tage muligheden med at komme hurtigt hjem, når I får den. Det ender galt. Bog nummer 2 i Vikingebold-serien. Ja. Pigerne begyndte at spille med bolden og skyde på mål. The end. Det bliver en kæmpe succes, det her. Videre til næste bog. Ej, prøv nu at høre, nu må det stoppe. Altså, det kan godt være, at korte bøger er gode, men altså, de er jo ikke sjove at læse, hvis der ikke er noget godt indhold. Ej, må du stoppe. Jeg håber, I nød at se med, og I kan selvfølgelig finde alle de anbefalede bøger, som både er korte og har noget godt indhold, inde på e-reolen Go. Og så skal I huske at se med i Frida og panelet, som dykker ned i nordisk mytologi. Så knytter vi kebaben, og så skriver du næste bog til mig. Er du med? Ja. Bog 3. De begyndte at eksperimentere med sko, der var gode at spille fodbold i.